Så er det der spurte. Mega spændende opgør. Jeg kan simpelthen ikke se, hvem der får. Det er Rasmus, tror jeg. Han kigger sig tilbage. Der bliver spurtet. Og der, de går forbi Rasmus. Og vi har vinderne af DM-duellen 2013. Og nummer 2, Rasmus Henning. Peter Østergaard, nummer 1001 fra Odense Svatland Klub, vinder af Danmarks Mesterskab på U23 Elite. Søren Dystrup Jacobsen, Aarhus 1913, vinder af Elite Senior med 1 sekund ned til Rasmus Henning for sølvmedalje i Elite Senior. De løb i 1.48.20, 1.48.20 og 1.48.21. Rigtig, rigtig flot. Skal vi ikke give dem en hånd mere? Og endnu en på vej mål. Jeg skal lige have et nummer, før jeg kan se. Det var nummer 1023. Allan Sten Olsen. Og det er bronzevinderen på DM distancen. Og 1004 her var det Mikkel Akker, altså nummer 2 i 23 elite. Og så var det Esben Kasmarek, Elite Senior. Wow! 1014, Esben Hovgaard, Elite Senior.